Jeg hedder Peder og er leder af bevægelsen Els Danmark. Til september der har vi Els Danmark ugen 2017. Og hvad vil der ikke ske, hvis en hel nation begynder at elske sit land og sine byer? Og det begynder med dig og mig. At vi sammen begynder at bevæge os i en retning i vores kultur, hvor vi sammen øver os i venlighed, hjælpsomhed og gæstfrihed. Under den her uge i september, der vil Els byer, der allerede er i gang, facilitere og udføre projekter og invitere hele byen til at tage del i dem. Er du allerede en del af en Els by, så overvej hvilke events, hvilke projekter I skal lave i år. Er du ikke en del af en Els by, men har hørt om det her Els koncept, måske været med på et enkelt event i en eller anden by, Els by, så overvej om du ikke skal starte i år under Els Danmark ugen 2017. Kontakt os via hjemmesiden elsdanmark.dk, så vil vi forsøge at hjælpe jer i gang. Els Danmark tror, at verden er værd at elske, og vi håber, at Els Danmark ugen 2017 er med til at sætte det på dagsordenen.